Was machen Sie? Jeg laver ikke noget. Altså, jeg har jo store sådan... Vidste du, at i stedet for indforstået, så kan man bruge esoterisk? Jeg tager lidt en pige. Nej, Martin, du skal ikke spise en pige. Erklærer sig indforstået med. For indvidet. Slappet af. Sekterisk. Men der er bare det eller noget, ikke? Lækker den nu? Okay, det er den. Skal ikke til hele tiden. Jeg kan jo ikke vejen, Martin. Jo. Nej. Jo. Nej, du kan ikke. Jeg har kørt den et par gange. Jeg kan godt huske det. Gennem skoven? Ja. Det er ikke så svært. Og de har en skide god kebab i Jørgensen. Kebab? Så får du også lidt frisk luft til din plejehund. Nej, nu skal vi til at se hende. Jeg kan jo godt vejen. Så har du også bare kun vejen. Ja, selvfølgelig. Fedt, vi tager afsted. System got a chokehold on your soul when you're 9 to 5. System got a chokehold on your soul, barely surviving. System got a chokehold on your soul, caught up in this mess. System got a chokehold on your soul with financial debt. And if you need reminded, the sun will be shining. And if you need a guide, you know the sun will shine. Her. Kom nu. So many days I found myself stressing, singing why oh why. So many times seeking possession. One can lose a soul on the quest for gold. Martin, hvor skal du hen? Altså, den der vej går, det skal vi se. Det er den vej, der var til Helsinge. Altså, hvem er det, der kender vejen her? Nej, skal vi høre, Martin. Jeg ved godt, man kan godt komme til Helsinge på den vej, men altså, det er smutvej. Er det en smutvej? Jeg har kørt det ikke så mange gange før, men altså, jeg kan godt huske det. Er du sikker på, at det virker? Ja, jeg har gjort det før. Martin, Ja, hvad sker der? der er altså rimelig mudret herhen. Ja, det ser ikke for godt ud, men det bliver meget bedre lige om lidt. Så ser vi snart i Helsinge. Er du sikker på, det er hans smutvej? Ja, jeg har gjort det før. Nå. Nu bliver det bedre. Det er jo også, det gør man. Helsinge.
straight to the right. Hvad vej skal vi, Martin? Prøv lige at være med. Sjovt, mand. Kan du ikke huske det? Jo. Jeg skal bare lige minde mig selv om det. Tror du ikke, den der ser god ud? Nej. Nå. Jeg er faktisk ret sikker på det, den der vej. Hvad var rigtigt? Ja, der. Jeg kan godt huske det. Og så er vi her igen, ikke også? Er det den vej, hva'? Er det den vej? Jo. Den der vej. Det kan godt huske det. Nej. Jo, der kommer en lysning dernede. Men det giver meget bedre mening. Nej, jeg ved det ikke, men altså... Hey, må jeg spørge dig om noget? Undskyld. Men jeg kender godt vejen. Nej, hold nu kæft, jeg spørger lige ham der. Må jeg spørge dig om noget? Hvilken vej er Helsinge? Helsinge? Det er den vej. Okay, tak. Han sagde det den vej. Ja. Jeg har kørt lige her før. Han sagde det den vej. Godt, at jeg var 20 før. Jeg skal der var. Ja, så kan du godt bare køre den vej. Så kører jeg den vej. Jeg er ligeglad. Hvorfor du siger? Jeg skal til Helsinge, og Helsinge er den vej. Hold fast, sådan en idiot, mand. Så kør den vej, jeg er ligeglad. Jeg kører den vej. Kæft, hvor er det dumt, mand. Død den. Det er fucking ikke klar, mand. Ja, så. Ben! Ah! Fuck! Simon, mand! Ej, mand! Fuck, du kommer og hjælper. Kom nu, Simon. Tag telefonen, mand.